I dette podcast skal vi snakke om, hvordan vulkanudbrud kan påvirke jorden, og hvilken effekt det har på jordens klimaudvikling. Vi vil snakke om, hvordan vulkanudbrud påvirker jorden på kort sigt, på lang sigt, og hvordan det påvirker atmosfæren. Jordens vulkanske aktivitet har været en afgørende faktor for, at livet på jorden har kunnet udvikle sig fra encellede organismer til mennesket. Hvis ikke vi havde vulkaner, ville der ikke kunne eksistere liv på jorden. Alt tyder på, at jordens atmosfære og til en vis grad også havene er skabt af de luftarter og den vanddamp, som vulkansk aktivitet har frigjort fra jordens indre. Ved et vulkanudbrud udsendes der store mængder aske, støvpartikler og svovldioxid. Disse sendes op i det øverste lag af atmosfæren, som kaldes stratosfæren. I atmosfæren fungerer de udsendte partikler som en slags omvendt drivhuseffekt. Det vil sige, at atmosfæren bliver meget tykkere, og derved reflekterer den kortbølgede stråling fra solen tilbage i verdensrummet, inden den når ned til jorden. Solens kortbølgede stråling kan altså derfor ikke trænge gennem atmosfæren og ned til jorden. Det er svovldioxid, der er ansvarlig for den nedkøling, der følger et udbrud. Når svovldioxid pustes ind i stratosfæren af en vulkan i udbrud, omdannes den til svovlsyre, der igen kondenserer og danner sulfataerosoler. Disse øger jordens albedo, og mere sollys sendes tilbage ud i rummet, inden det når at opvarme jorden. På kort sigt sker der ved et vulkanudbrud derfor en nedkøling af jorden, da asken fra udbruddet hænger i de øverste luftlag og spærrer for solens indstråling. Denne nedkøling kan allerede registreres på et termometer dagene efter et vulkanudbrud. Derfor har vulkanudbrud en kortsigtet påvirkning på klimaets udvikling. På lang sigt kan et vulkanudbrud også øge jordens gennemsnitstemperatur. Dette sker, fordi vulkanen, som tidligere nævnt, udsender store mængder kuldioxid. Kuldioxid, som er en drivhusgas, medvirker til at øge drivhuseffekten og vil dermed på lidt længere sigt forårsage en global temperaturstigning. Vulkanerne er en af grundene til, at vi har drivhuseffekten, da de er den primære kilde til kuldioxiden i atmosfæren. Ved et vulkanudbrud bliver der udledt lige så meget CO2, som flytrafikken udleder på et helt år. I dette podcast har vi altså snakket om, hvordan vulkanudbrud på kort sigt kan skabe en nedkøling af jordens klima, og på længere sigt skabe en temperaturstigning. Vi har snakket om, hvordan vulkanudbrud påvirker jordens klima.